babe. Er der gale, babe? Vi kører lyserød i dag. Vi kører så to gange. Bare så du ved det. Jeg tror, jeg ikke er så meget med. Jo. Det er bare det her. Den er den fin? Ja. Du kan jo lige starte med at fortælle, hvad hedder du, hvor gammel er du, hvor kommer du fra? Og velkommen til den lyserøde taxa. Jamen, tak, skat. Jeg hedder Tanja Bjørn Sabel. Jeg er 42 år. Jeg kommer fra Aarhus. Og så har jeg rejst i 10 år, efter jeg fik studenterhuen på. Og lige nu, der bor jeg på Christiania sammen med min mand, Søren Cykelsmed. Hvorfor har du valgt at bo på Christiania? Jeg valgte at bo på Christiania, fordi Christiania er for mig det tætteste på verden, jeg kan komme værende i Danmark. Mm. Fordi hele verden kommer på Christiania. Og jeg ved aldrig, hvem jeg møder, når jeg går ud af min dør i dag. Lå der et eller andet menneske så ude i min have under sådan en blå præsending, og jeg havde stået sådan og tænkt, synes ikke, jeg har ikke tid til vand til situation med personen, fordi jeg skulle jo gøre mig smart til at skulle ud i de lyser. Jeg skulle gøre mig smart og prøve lidt krigsmaling på. Jeg ville gerne se godt ud, når jeg skulle ud og køre i din bil. Selvfølgelig. Og alligevel brugte jeg hele morgenstunden med at diskutere med mig selv om, hvorvidt jeg ville kunne undgå at tilbyde te eller vand til den her person. Ja. Jeg ender så med at lave både te og vand. Og går ud, og man banker jo ikke rigtig på. Så du går bare ud til en eller anden vild fremmed, der ligger i din have og sover og giver ham te og vand? Hvem var han? Det ved jeg ikke. For han sov, så vækkede ham ikke. Det lignede i hvert fald. Det lignede en blanding af en trold og en mand. What? Stillede jeg bare et glas vand. Jeg tog min termokan med ind, for den er jeg rigtig glad for. Der kan være 2 liter te i. Man kan jo altid få, når jeg kommer hjem. Og du har så rejst rundt i 10 år? Ja, der var jeg i først lidt i Paris, og så Barcelona, og efterfølgende i Buenos Aires. Ja. Og også lidt rundt derovre, lidt Chile, lidt Uruguay. Du taler flydende spansk? Jeg taler flydende spansk. Og så sig lige noget på spansk. Pues, depende lo que quieres, que te diga, pero ahora estamos acá por la calle y siempre me ha gustado estar contigo porque es como, tú tienes una chispa especial. Det fattede jeg ikke. Jeg gav den op for dig. Har du en uddannelse? Altså jeg har, ud over gymnasiet, så er jeg sådan lidt mere autodidakt. Ja. Og jeg ved godt, det er autodidakt, men fra min mester Anne-Marie Helger har jeg lært, at det hedder autointakt. Jeg har været 20 år med hende, så det er jo... Hvorfor autointakt? Det betyder, at man ikke har mistet sig selv. Og hvem er hun? Anne-Marie Helger er en rigtig dygtig dansk skuespillerinde, som altid har haft en forkærlighed for at stå op for dem, der har det svært. For de svage i samfundet. Ja. Og hun har lært mig, at så længe man er tro mod sig selv, så bliver man til sidst moderne. Men udover at du har været i lære hos Helger. Anne-Marie Helger, så har jeg også læst ved en argentinsk skuespiller, hende, som hedder Virginia Lombardo. Og så har jeg arbejdet som instruktørassistent på et teater. På et andet var jeg lyddame. Og på et tredje lavede jeg min egen forestilling, som jeg skrev, instruerede, distribuerede og spillede. Det hele? Ja. På én gang? Ja. Har du en drøm om at være skuespiller? Jeg har i hvert fald en drøm om at kunne blive ved med at leve af det, jeg gør. Blandt andet så laver jeg børneunderholdning, hvor jeg laver hula-hop-værksted og børnedisco, hvor min mand og jeg kommer ud og DJ's og sætter gang i gulvet til børnefødselsdag. Og så er jeg også mavedansker, fordi jeg elsker mavedans. Ja, hvorfor kalder du det for mavedansker? Så har jeg ikke sagt for meget.
så har jeg ikke oversolgt mig selv. Så er der ikke nogen, der bliver skuffet heller. Altså, jeg er ikke nødvendigvis verdens bedste mavedanser. Nej. Jeg er rigtig god til at være det der lille ekstra krydderi, som man ikke lige vidste, man manglede til festen. Jeg vil sige, at jeg kan få en standard kedelig fest fra 0 til 300 på 7 sekunder. Hvad? Ja. Finder du meget på dine egne ord, eller hvad? Ja, det har jeg faktisk altid gjort. Og dengang jeg gik i gymnasiet, havde jeg en dansk lærer, hvor vi ikke var sådan helt enige om, hvordan man skulle bruge det danske sprog. Og hun sagde til mig, at jeg skulle stoppe med at finde på egne ord og bare bruge det ordforråd, vi nu engang har. Nu har jeg så mødt en rigtig dygtig forfatter, der hedder Jens Rohauke, og han har sagt til mig, at jeg må godt finde på mine egne ord. Og surrealisme fungerer også for mig. Og så har han lært mig at lave haiku-digte, så lige for tiden så er jeg tosset med haiku-digte. Det er fordi, det der er fedt i forhold til haiku-digte og mig, ja, det er, at jeg kan jo tale non-stop i 7 timer, og med haiku-digte... Nej, så... nej, du kan da på ingen måde at tale uafbrudt i 7 timer, Tanja. Nej, så med de der haiku-digte, så fordi man skal... Hvis man vil sige noget, så skal man gøre det i et vers. 5 stavelser, 7 stavelser, 5. Og det træner mig i at komme ind til benet. Og ikke at bruge så mange fyldeord. Ja. Du er ikke også aktivist? Man kan sige, at mit virkelige hjertebarn, det er det samarbejde, som jeg har med Solidaritetsbusserne, hvor min mand og jeg, vi kører den lille demoløsning. Ja. Jeg plejer at sige, at vi er absolut billigst og bedst, når du skal lave et oprør. Okay. Fordi så kommer vi med den der lille demovogn, hvor der står direkte aktion på, fordi Søren og jeg er direkte aktion. Vi kommer både som DJ-spiller til fest eller protest, og samtidig afvikler vi. Hvad er den værste? Har du haft sådan en rigtig lorte oplevelse med en demo? Jeg kan jo godt blive nyskuffet hver gang. Nyskuffet? Ja. Det er altså i stedet for, at hvis man blev kynisk... Nyskuffet, så blev du nyskuffet. Ja, det er fordi, altså, hvis man var kynisk, så blev man ikke skuffet. Fordi man tænkte, nå jamen, sådan er det jo. Ja. Man kan ikke forvente noget. Jeg forventer det hele hver eneste gang. Du har jo en fetish for svaner. Jeg er ret tosset med svaner. Jeg elsker svaner. Allermest elsker jeg Chaplin. Det er som din svane, ikke? Jo. Han er, altså, Chaplin blev min ven for lidt over, måske 2,5 år siden. Og det er godt bekendtskab, ikke? Jo, det er også sælsomt, fordi Chaplin er en ældre svane. Han er fra før 2006, og det ved jeg fra ringmærkningscentralen. Men i forhold til min ekstrem interesse for svaner og også isfugle og ænder, så er det egentlig, det er ikke noget, jeg havde planlagt. Det er bare fordi, at jeg bor jo på Christiania med voldgraven i min baghave, hvor vandet er lidt forurenet, fordi Christiania tidligere var et militært område, så der er meget tunge metaller i vandet. Ja. Og de svaner og fugle, som er i vores baghave, de har ikke lige så gode kort som dem, der bor ude i den store sø. For en svane kan spise op til 4 kilo søgræs om dagen, og det vokser der 4 ikke. 4 kilo søgræs? Ja. Så hvis der er nogen, der overvejer at blive distributører af søgræs, så skal de bare komme til mig. Tupac eller Biggie? Jeg ved ikke, hvem Biggie er, men jeg ved godt, hvem Tupac er. Det er nok mest på grund af den der... Jeg kan mest den der sang, der blev lavet efter, at han døde. Hvad er det for en? I see no changes. Changes? Ja. Så kan jeg fortælle dig, hvem jeg godt kan lide, som ikke er nogen af dem, du har nævnt. Men du skal vælge en af dem. Altså, det er... Så vælger jeg Tupac, fordi jeg synes, det er synd, at han blev skudt. Det gjorde Biggie også. Ja. Hører du joint? Nej, jeg har... Du bor på Christiania. Der er jo mange, der vil tro, at du sidder bare og suger. Der er rigtig mange mennesker, der altid antager, at jeg er
fuldstændig på alt muligt pot og has og sådan noget. Ja. Kan du ikke knipse? Der kommer ikke nogen lyd ud af det. Ja, hvis du siger 1, 2, 3 nu. Så lige at knipse okay. Igen. Jeg har aldrig kunnet, jeg gad vildt godt kunne knipse. Kan du? Hvorfor? Jeg ved ikke. Altså, men jeg har også et andet fingerhandicap. Hvis jeg skal tælle, så bliver det sådan her, der lidt kiks. Hurra! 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 Jeg kan ikke åbne mine fingre anderledes. Der er noget med mine 1, 2, 3, 4, 5. Mine fingre hænger forkert sammen. Vodka eller skinny bitch eller tequila? Nej, jeg kan ikke lide nogen af delene. Så du drikker ikke, du ryger ikke og bor på øen? Ja, jeg har aldrig brugt mig om at drikke fra jeg var 15 til jeg var 30. Var højst umodernet, fordi jeg gad ikke at drikke alkohol. Så jeg var jo ikke fuld i folkeskolen eller på gymnasiet eller noget som helst. Altså sådan har du mødt mange fordomme? Jeg har mødt fordomme, ja. Der har været rigtig mange mennesker, der synes, at jeg var røvsyg. Har de virkelig det? Det sagde de til mig. Altså hvis man mødte dem, og de var sådan her, jeg giver en drink, hvad skal du have? Du behøver ikke bruge dine penge på mig, vi kan godt samtale eller danse. Hold kæft, hvor er det mærkeligt. Hvis dit liv var en film, hvad ville introsangen være? Det ville måske være... Tupac. Nej. Det ville nok være... Hvad er det, den hedder? Jeg tror, den hedder Me Enseñará med Bebe. Altså B-E-B-E. Ja. Måske ville det være den. Nej! Det ville være... Det ville være humørsangen. Den... I var jeg glad i et godt humør. Ingen driller mig og ingen skælder. Det er en rigtig fed børnesang, som jeg altid starter med, når jeg laver enten børnehullehopværksted, børnediskotek eller børneradio. For så er stilen ligesom lagt. Så er der ingen, der skælder ud, og alle er glade. Vi er søde ved hinanden. Så, frøken. Ja. Med stanger. Humørsangen, ja. Har du en sidste ting, du vil sige til folk derude? Ej, må jeg ikke godt komme med mit haiku-digt? Jo. Bare et af dem. Fordi nu er jeg jo gået i gang. Kom med et haiku-digt. Gys i gryden. Okay. Gys i gryden. Ja, jeg vil gerne give to. Ja. Tre. Jeg vil gerne give tre. Tre? Ja, eller fire. Men de går hurtigt, det er kun et vers. Himlens 1, 2, 3, nu. Bang. Himlens grønne hav sambager de glemte strøm. Rød blikspand mærker. Slut. Nu kommer det nummer to. Lyset lokker. Sorgen kilder i halsen. Regnbuen dufter af håb. Så kommer der et til min mand Søren Helmer. Dit blik greb min hånd. Partisanerdrømmen svandt. Direkte aktion. Og denne her, den aller sidste, den vil jeg gerne give som noget, hvor at det måske kan inspirere. Fordi der var en, der overfaldt mig den 16. december, og det var rigtig uretfærdigt. Og det har gået mig lidt på, og jeg har ikke gjort noget tilbage. Og nu har jeg skrevet et haiku. Digt omkring det, og nu er jeg klar til at give slip. Kvæler tag og slag, tankerne flyvsparker dig. Jeg gendier den. Tanja, mine shots. Tak for i dag. Altså. Farvel! Gå ud af min bil! Orle, Tanjas hulforretning. Derudad. Derudad!